den der lille dame, der bare kører afsted med det samme. Det var som om, han var meget mere nede på jorden. Man kan virkelig høre på ham, at han har været betjent. Hun prøvede ligesom at trække EU tæt på os, ikke? Så virkede meget venlige og sådan velforberedt. Hej. Velkommen til. Lige da hun sagde, at man skulle op i et køkken, så tænkte jeg også lidt, okay, jeg havde måske forventet lidt noget andet, du ville vise os. Kom med her. Fordi det, at man står her sådan lidt og hænger, og man venter på, at kaffemaskinen den bliver klar, så kommer man til at tale sammen på en helt anden måde. Og hvis man vil have ting til at fungere, så er det virkelig godt, at der er sådan nogle vandhuller rundt omkring. Jeg var meget overrasket over den måde, han snakkede om kriminelle på. Ved du hvad? Jeg kan godt sige dig. Folk, der er kriminelle, de skal have med grovfilen. Fordi jeg mener ikke, at folk, der opfører sig ordentligt, skal lide under. Der er nogen, der render og brækker ind i deres hjem eller øver vold over for dem. Der er også masser af kriminelle udlændinge, der bliver udvist af Danmark med udvisningstilhold. Der er det, jeg bare siger som gammel politimand. Der er reglerne alt for slappe. Jeg tror på, at for at kunne gøre noget godt for de mennesker, der er på flugt, så er vi også nødt til at være hårde, om du vil, i forhold til dem, der så ikke har krav. Skal du tænke, at vi først skal tage hånd om sådan problemet med dem, der er på flugt, og så kan vi tage de andre bagefter eller hvad? Det er jo ikke alle, der nødvendigvis er flygtninge, og de skal tilbage igen. Der er mange ting, som vi ikke ville have indflydelse på, hvis vi ikke var en del af EU. Folketinget kunne få meget mere indflydelse, end de får i øjeblikket, hvis de gad. Hvis de virkelig satte sig for ikke at binde en minister, men at rådslå med en minister, så sender de også velforberedte ministre afsted. Og det er altså et sted, hvor der virkelig er rum for forbedring. Hvis vi er medlem af EU og gør nogle ændringer der, så kan vi lave en ændring i verden, men ikke hvis vi bare er alene. Ingen kan hjælpe alle, men alle kan hjælpe nogen. Og det er jo det, der er det vidunderlige ved EU. Og hvis vi er dygtige til at forhandle, så kan jeg godt lige love dig, at vi kan flytte noget. Jeg synes ikke, det er rimeligt, hvis man i øvrigt nyder godt af mange af de ting, der er i det europæiske samarbejde. Og så på den anden side bare sige nej, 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 vi vil ikke bidrage. Man skal ikke bare køre sit eget løb og så bare sige, så er vi med i EU, fordi det er bare en ting ved siden af. De her popcorn er faktisk ikke særlig sunde for jer, hvis I bruger dem. Jeg har da aldrig nogensinde vendt pakken op og tænkt, hvad for nogle E-numre er der i de her popcorn? Er det sundere, at jeg køber den her form for popcorn? For at fedtet ikke ryger ud af posen, så har man puttet nogle stoffer indvendigt i posen for at forhindre det her fedt i at komme ud. Selvom man skriver bag på pakken, at der er E-numre i, så er der nok ikke så mange, som tænker, så køber jeg dem, der koster 50 kroner mere. Og noget af det, jeg arbejder med i Europaparlamentet, det er, at det materiale, man laver der af, ikke skader os. Det er jo ikke alt det, EU laver, som jeg synes er lige klogt. Du er dit lands borger, og så er du europaborger. Du er ikke europaborger, og så er dit lands borger. Der er altså noget, at der kan besluttes bedre her i Folketinget, end man kan gøre i Bruxelles. Vores sociallovgivning og vores ydelser, det mener jeg ikke, EU skal blande sig i. Det, som Bruxelles skal beskæftige sig med, det er de grænseoverskridende problemstillinger, som jeg mener er nødvendigt i en verden, der bliver mindre og mindre. Min holdning, jeg havde, da jeg kom ind, er blevet påvirket meget efter at have været inde og møde nogle forskellige mennesker fra de forskellige partier. Det er lærerigt på en anden måde og gør det lidt sjovere at have med samfundsfag at gøre. Politikerne, vi har talt med, de har egentlig svaret vores spørgsmål meget direkte. Grænsen er blevet rykket. Altså sådan der er flere ting, der kan være rigtige på forskellige måder. Det her, det er virkelig en oplevelse værd.